at bevise a for en eksponentiel funktion. En eksponentiel funktion hedder y er lig med b gange a i x. Det første man gør, det er, at man siger, at man har to koordinater, x1, xy og x2, y2. Dem kan man så sætte ind i hver sin ligning, så den hedder y1 er lig med b gange a i x i 1, og y2 er lig med b gange a i x i anden. Dem kan man så sætte over for hinanden hernede, så vi kommer til at hedde y2 divideret med y1 er lig med b gange a i x til 2 divideret med b gange a i x til 1. Da b divideret med b det giver 0, så kan man fjerne dem helt. Og så kommer man ned og får en ligning, der hedder y2 divideret med y1 er lig med a i x til anden divideret med a i x til første. Der kan man så gå ind og bruge procenttegnreglen, som gør, at man kan få x2 minus x1 ned, så det bare hedder y2 divideret med y1 er lig med a x2 minus x1. Dem skal man så sætte i enderod for at få a til at stå alene. Så ligningen kommer til at hedde x2 minus x1 i enderod af y2 divideret med y1, som der giver a. Og det er jeg glad for.